10 år med 300 overtrådt. Christiane Rasmussen Varde. Med nummer 4, Johanne Schack Tønder. Med nummer 308, Athena Mikkelsen Lillefjord. Nummer 252, Nicole Bertelsen Ellum. Og fra Ellum, med nummer 1 på nummerpladen, Mille Nisse. Vi er 10 år i gang herovre, det er en lang motormille fra Ellum, der kører den af med fuld fart. Det kommer der senere lige, der kommer bedst ud af det her, men Nicole, hun angriber igen her. Gav motormille hen, rigtig kan røre. Det bliver altså nu, der er Nicole på anden plads, så er det her til Mikkel på tredje pladsen. Vi tager en anden sjak på en fjerde plads, og kæmpe det år, selvfølgelig fra Varde. Christiane Rasmussen der lige nu fra 5. plads her i finalen på 13-4 år, der kommer foran det op. Der er det altså motormænden lige nu, der giver alt, når har i sig. Ja, man holder et stort i barnehængen. Giv lige stor hånd her. Du